deltog i TV2 Øst-program, hvor vi blev spurgt til de her planer. Og du klokkeklart sagde, at der er tale om et indgreb i naturen. Godt nok et midlertidigt af slags. Så hvordan kan du sige, at der er blevet taget hensyn til naturen, når du samtidig indrømmer, at der er tale om et indgreb i naturen? Hvordan hænger det sammen? Jamen, det er fuldstændig rigtigt, at når man rejser vindmøller i et område, så er det et indgreb i naturen. Hvordan er hensyn? Fordi at lige meget hvor du stiller dem, så vil det kunne ses. Så vil det kunne ses ind over skoven, så vil det kunne ses fra måske i forbindelse med kysten. Nogle af de billeder, som du viser, og som andre har nævnt, det er jo rigtigt, at det vil vi kunne ses. Og derfor så vil de også de vil påvirke den oplevelse, vi har af et område, når først de står der. Det kan man se alle steder. Det er så ikke nogen grund til at lægge skjul på, fordi det ved vi alle sammen. Men derfor, der er taget masser af hensyn. Når vi har fravalgt 36 ud af 40 år, så er det blandt andet naturhensyn udsat. Så er det jo, når vi har øvet at kigge på placeringer, på kort, på muligheder, så er det reduceret i områder, så er der lidt større afstand til væsentlige ting, altså skove og alt muligt andet naturområde, så der er lavet meget store hensyn allerede. Men det er ikke sådan, at vi siger, eller har været valgt at sige til nu, jamen det gør, at vi overhovedet ikke vil arbejde med vindmøller, fordi de vil altid påvirke naturen på en eller anden. Det har vi ikke gjort. Så det er en indgreb, det er et kompromis i forhold til, at der skal være plads til flere forskellige ting i vores kommune. Og det er sådan en afvejning af, altså hvordan kan vi få de her ting til at balancere hendes sammen. Og det er jo derfor, vi laver en proces. Det er også derfor, vi møder op og diskuterer, hvad det er. Og det er også derfor, vi er åbne over for de her muligheder. Bare lige for afskyldning. Er blevet eksploderet på de her vindmølleplaner, fordi de omfattede Natura 2000. Det er Bornemosen også. Hvad er forskellen? Kan man gradbøje Natura 2000 i forhold til, hvornår man er for beskyttelsesværdig, hvornår man er for... Hold nu fast i det her udpegning af, hvor er der overhovedet plads til vindmøllen overordnet udpegning af områder. Når vi kommer til et konkret projekt, så kommer vi også til en VVM-redegørelse, så vil der blive kigget på alle de her hensyn i forhold til. Det er altså meget vigtigt at forholde sig til, det er en overordnet udpegning af områder. Og derfor så går vi ikke, eller derfor så er det ikke på den måde helt så detaljeret, som det vil blive, når vi laver en VVM. Og det er jo en ekstra sikkerhed, at vi laver en VVM, også i forhold til borgerne, naboerne, naturinteresser, interesseorganisationer er alt muligt andet. Ja, godt. Vi siger lige tilføjelse til det, for vi siger, at det var altså ikke endelig godkendt. Nej, men det er den blot selv. Kan man kalde det? Det er en udpegning af området, det er det, vi satte i opdrag til at gøre, at man bliver ud. Ja. Så en udpegning med jeres accept. Hvad er med kameraet? Ja. Jeg hedder Jørgen Rasmussen, og også barnefødt her på Lolland Falster, ordet, hvor de går. Flemming Jensen, vi har jo taget mange ture efterhånden, og jeg vil ikke blive ved med at skælde ud på dig, men altså, jeg mener, du har rigtig meget at gøre godt, for du har lavet mange ulykker i forbindelse med alle de her spildevand. Det, som vi har hørt nu, det er de bløde værdier og de hårde værdier. Hvis vi holder os til de hårde værdier, for de bløde, det er åbenbart ikke nok, I har givet indtryk. Men nu har vi hørt, at det er et fuldstændig galimatias at fortsætte vindmølleproduktion, så længe vi ikke har teknologi, der kan lære strømmen. Det er så banalt, at før vi har det på plads, og den teknologi, den er opfundet, så skal vi altså træde vandet, og så skal I simpelthen ikke være centraladministrationens nyttige idioter længere. I skal være vores mandater. I har fået et mandat fra os. Og så skal I holde op med at fable i det der, det ene eller det andet sted, for tiden er ikke moden til det. Vi ødelægger vores økonomi, hvis vi fortsætter med den vindudbygning. Vi skal tage det stille og roligt. Abwarten und tiltrinken, som de siger i Tyskland. Og så skal I... Hvem har bedt jer om at bygge de her vindmøller? Er det ikke os borgere, der I skal repræsentere? Men stop det galt, Mathias. Tak. Jeg kommer til at bo rigtig tæt på, og det gør mig ikke for. Jeg synes, de er pæne, det gør mig arkitektur.
Jeg vil gerne frabyde mig, at I griner af mig og respekterer din holdning. Jeg respekterer jeres. Er det i orden? Du smiler bare. Ej, det er fordi. Og så vil jeg gerne sige, at det vil blive flot, at jeg synes, det er et symbol på naturens kræfter, der bliver stillet vinduet op. Og så vil jeg også gerne have en sikkerhed og ødelægge naturen og ødelægge forsikringen. Jeg har også været lidt rundt omkring på nettet, og så vidt jeg kan læse frem til, at der er lavet undersøgelser og så videre omkring vindmøller og hvordan de påvirker naturen. Og der er en påvirkning, hvad jeg kan læse mig frem til under opførsel af vindmøllerne, men under drift af vindmøllerne, det vil sige 20-30 år, der er minimalt næsten ingen eller slet ingen påvirkning af naturen. Så jeg synes, man skal skille mellem at udlægge udsigten af den, man selv kan have, og hvad der er godt for dyrene. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi skal anerkende, at selvom det er en modstandsgruppe, der har arrangeret det her møde, så skal der være plads til mangfoldige meninger også. Hvis jeg lige må knytte en kommentar, så må vi jo se, hvad Dansk Ornitologisk Forening og Dansk Naturfredningsforening siger til forstanden om, at det ikke vil påvirke naturen. Det må vi vente og se til de her møde øvelser går i gang. Har I tænkt op i forhold til, hvad der blev sagt fra bagkanten? Jo, tak. Om jeg har ødelagt mange ting og sådan noget, det tager vi en anden dag, når vi mødes igen. Men du rejser sådan et spørgsmål, når nu teknologien er, man ikke kan opdage vindstrøm, og der er også rejst samme spørgsmål, hvordan er det nu i forhold til, at vi eksporterer noget af strøm, og vi importerer noget andet? Giver det så mening af det her? Og der kan jeg bare sige sådan, der hvor jeg sådan har det sådan værdimæssigt, så har jeg det sådan, at det der er min børns allerstørste bekymring, det er, hvordan det går med vores miljø på den lange bane. Det er der slet ikke nogen tvivl om, at det er det, der bekymrer allermest. Og så har vi jo set verden diskutere i små og i lille skala, hvad gør vi, og hvem skal gøre noget. Og andet vender altid tilbage til, at vi har brug for politikere, vi har brug for politikere at træffe beslutninger og træde karakter i forhold til det. Og til de spørgsmål, vil jeg bare sige, at jeg synes, at vi skal arbejde med vindenergi, og det er min eget synspunkt, det er ikke nødvendigvis dækkende for de andre, så er det fordi, at hvis alle bare siger, at det synes vi, nogle andre skal gøre, og vi skal ikke være med, og det må nogle andre tage sig af, men så kommer verden ikke videre. Og så kan man selvfølgelig godt stadigvæk diskutere det her med landbaserede kontra havbaserede vindmøller og sådan nogle ting, men der er virkelig brug for, at vi er med til at løse nogle af de udfordringer. Og der vil også nævne på et tidspunkt i aften, jamen, de der borgmesterpakter, sådan noget kommuner tilsluttet, er det noget, vi skal tage alvorligt? Kan det ikke bare vente nogle år? Jo, det kan vi alle sammen sige, at vi kan læne os tilbage og sige, det er ikke vores ansvar, det må nogle andre løse. Men jeg føler i hvert fald en forpligtelse til som politiker at være med til at løse det. Og det er med til at farve min holdning til, hvorfor skal vi arbejde med det her? Med de usikkerheder, der er, med det, at vi ikke kan bruge strøm fuldt ud hele tiden og sådan nogle ting, så er det stadigvæk en del af løsningen. Og det er derfor, at jeg har arbejdet positivt for den her dagsorden. Yes. Nice. Danmark har flere vindmøller end Danmark. Danmark bruger 10 milliarder synlige og usynlige penge på det. Det kunne bruges fra andre måder. Jeg arbejder med vedvarende energi, hvad jeg har gjort det i 10 år. Der er andre muligheder, som er meget billigere, ikke meget billigere end nogen, lige så dyre, som ikke skader sig meget. Det der er problemet med vindmøllestrøm, det er, at den er ikke styrbar. Du kan ikke sammenligne energikilde, der ikke er styrbar, med energikilde, der er styrbar. Det er ganske enkelt i moderne samfund. Og derfor er der ingen grund til at klistre flere vindmøller op på landet i øjeblikket. Der er mange andre muligheder. Ja. Du kunne godt have snakket en time om det, det gør jeg bare ikke. Jeg siger bare, at der er mange andre muligheder. Og som du så, for eksempel, hvor stor trædelen er af vedvarende energi. Halvdelen af det træ, vi importerer, vi kunne rejse en masse skov rundt omkring på det, vi kunne være som jorden, så god med andre steder. Der er mange andre muligheder. Bare sådan noget som en tørretumbler. Hvis du skifter den ud, så kan du nedbringe energiforbruget til en fjerdedel med de nye teknologier. Det er jo en råd til, hvis man satser alle inden på vindmøller. Så vil jeg lige have lov til at sige med hensyn til det der VVM. I skal bare vide, VVM-undersøgelser
bliver finansieret af Møllekonsortiet. Vi når altid frem til, at det er en glimrende idé for at oprejse vindmøller. Jeg har aldrig set en vindmøllersøgelse, som er noget frem til det. Der var måske nok en havrøn, men den har vi godt, eller hvad de nu finder på. Altså, du nævner som om, at det er kommunen, der lavede noget det. Nej, det er en privat firma, der er finansieret af Møllekonsortiet. Det er usvært. En kommentar? Men det nu viser også med hensyn til de naturlige områder, at der skulle blive gjort med hensyn til havrørene, og det ville være biodiversitet, eller hvad det er sagt. Til det, jeg kan sige, det er jo rigtigt nok, men altså, når der først er lavet den der så er det så næsten altid kørt, og I skal bare vide, at de steder, hvor det er, der er så nogle politikere, der har nok på brystet til at sige, de bliver både sagsøgt, og det er ikke hvad, og skal betale. Ja, det er sandt usikker, at vi skal betale, og der bliver en bare... Ja, konklusionen er, at hvis I stemmer ja, så bliver det den 12. I stemmer ja, så kommer der vinder. Det kan jeg høre. Der er jo ikke noget, det er der. Det er det. Først mand i blå t-shirt, så er det lige, og så den grønne skjorte med. Ja. Hvad er det, hvad vil der ske, hvis vi som politikere siger, at vi kan finde et område, der er godt nok til at kunne med det civile folk? Det er jo en ting. En anden ting er, at du siger, at du vil gerne arbejde for en hel masse ting. Kunne man ikke arbejde den vej hen og overbevise nogle andre politisk om, at det er en tur, sådan set, det er selv der mere frem for selv ude ved Vestkysten, som vi nu har set frem for billeder af. Det er også en måde at arbejde på, frem for at gå hen og se mere området. Men det er vigtigt, det der, hvad vil jeg sige, hvis I som udvalg, hvor man siger til det samme byråd, vi kan ikke finde et område på vores landkort, som der vil være bosigt. Nu kan jeg godt svare på, at vi så er ikke nogen vindbyrder, som er det. Altså, det er jo ikke klart. Altså, hvis du skulle ikke være nogen vindbyrder, så er der ikke nogen vindbyrder. Ja, altså vi er sat i opgave til at finde nogle andre områder. Vi er ude i Vildtøb og tage noget betrækning af hensyn til natur og nabohensyn, underskriftsindsamling, og som jeg også hører her, der er nogen, der er positive over, hvor vi skal tage den. Det er netop det her område, der har været rigtig mange positive underskriftsindsamling med 50, tror jeg, der er positivt gælde for, at der skulle være positivt. Men det er opgave. Det er et flertal byråd, der har sat udvalget i. Og okay, endelig vi sat i opgave til at finde nogle andre områder, der er opgave til at være byråd her. Jeg kan lige supplere med det her, altså grunden til, at vi arbejder med det her, det er fordi, at der i den gamle kommuneplan, der var udpeget, at der blev optaget vindmøller i Sortsøområdet og ude ved Urgård. Og da så kom konkrete ansøgninger om det, så sagde byrådet nej til det. Så blev vi i byrådet enige om, at det duer ikke, at vi skriver, at her er nogle områder, der er udlagt til noget, og så folk lige har brugt en masse penge på undersøgelse, så siger vi bare nej bagefter. Derfor så vi undersøge på forhånd og blive enige i byrådet om, hvor alle der bliver opstillet vindmøller, sådan så, at vi får frasorteret alle de steder, hvor vi alligevel ikke er interesseret i. Og byrådet vil være kritiske, det vil de også være over for konkrete projekter, når de kommer frem. Fordi det er altid en kontroversiel sag at opstille vindmøller. Og der har vi gjort det her arbejde med at gøre så grundigt. Til det omkring, om vi skulle vinde nogle bedre egne steder. Vi har også arbejdet med Sydfalster i den proces her. Men det har vi fravalgt i udvalget, fordi vi synes, der blev for mange mennesker tæt på. Fordi der var nogle fugletræksruder, fordi der var en hel masse andre indsigelser. Så der er vi ude og lytte til de her indsigelser, der er kommet. Og så har vi sorteret i det, og sagt, hvad er så rigtigt, at det er. Så det er sådan en proces, hvor vi arbejder sammen med befolkningen, om det kan man sige. Og selvfølgelig også i input, vi får et andet sted at tage. Yes. Anne-Marie?